Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg ved rigtig meget. Jeg ved rigtig meget. Jeg ved rigtig meget. Jeg ved rigtig meget. Ja, stort set om alt. Spise en gang. Jeg synes ikke, det er sjovt, at I stiller mig sådan nogle spørgsmål der. Bare for du skriver det seriøse spørgsmål til sidst, Så tror jeg ikke på dig vel. Så tror jeg ikke på dig vel. tror du det er selv eller? Jeg ligner en pæk i hovedet. Pæk i hovedet. Jeg er aggressiv lige nu. Jeg har lige siddet sagt i den fucking samme video, at jeg ikke har remedierne til at fucking hoppe i faldskærm, okay? Eller bare til at fucking hoppe derfra. Hvis jeg havde remedierne til det, så ville jeg fucking... Selvfølgelig ville jeg sgu da gøre det, hvis jeg havde remedierne til det. Det skulle da fedt at hoppe derfra, det er sikkert meget fedt for ham. Men hvor fanden skal 7 millioner mennesker sidde og kigge med? Jeg tror ikke, hvor langt ud det er, eller hvad? I kan ikke se det, eller hvad? Se det dog, mand! Er I dumme, eller hvad? Jeg er aggressiv lige nu, det er jeg. Ja. Læg mig om noget der. Jeg ved det. I fatter jo ikke noget, I gør, ikke? I er jo tydeligvis idioter, ja. I fatter ikke en skid, I gør, ikke? Og der er nogen af jer, der fatter noget. Casper, it's you that don't understand. Mine rigtige fans, som også fatter, og de vil også forstå, hvad jeg sagde der i den anden video. Det kan bare ikke passe, at jeg skal sidde og tænke over alt, hvad jeg siger. Helt vildt nede i mindste. Jeg siger bare lige hurtigt, hvad jeg mener om det, og jeg ved godt, hvad fanden jeg snakker om, at jeg så lige kommer til at sige 10 km i stedet for 30 eller 39, eller fanden er det fandme det samme, der er det et hop. Alle kan sgu da hoppe. Nu er der kraftedeme mig nogen, der ringer på mig. Nogen siger, at jorden vil gå under. Jeg skal lige have en baptist, mand. Nu dør vi alle sammen. Så vender du under verden. Nå, så døde vi ikke alligevel i dag. Smoke weed every day.